glemmer det aldrig. Han slog hende. Råbte. Jeg var kun et barn. Hvorfor gjorde du det, far? Det var der, jeg så ham første gang. Han kom ud af mørket. I starten så jeg ham kun i mine drømme. Men med tiden så voksede han sig større og mere virkelig. Og nu er han så tydelig som du og jeg. Jeg hader ham. Hvorfor er han her?